Tillykke med sejren. Tillykke med sejren. Det var ligesom vi snakkede om, hva'? Hold da kæft. Jeg kan forestille mig, at I har det hot lige nu. Der skal fyldes på det, masser af mad og vand og alt muligt ned. Og så skal vi gøre os klar til fredag. Vi spiller jo igen. Vi spiller jo igen på søndag. Så i morgen afslutning på Rensens Kop. Så møder vi ind igen fredag og lørdag og forbereder os til næste gang. Vi har nogle karantæne også til næste uge. Sådan er det jo. Eller til på fredag. Søndag for helvede. Kan vi snart ikke men det korte lejne, kan I ikke sige mere. For prøv at være. Det var mandfolkens, der stillede ved. Og hold kæft på vej dygtig sammen. Drenge, er vi enige om, det er den her indstilling, vi skal have hver eneste gang, vi spiller fodbold? Fordi når I slås, når I arbejder for sidemanden, ved I hvad, så er I kraftigt ved gode. Og ved I hvad, det er ved. Det var virkelig noget af det. Det er en af de bedste mandfolkensatser, jeg har set. Endnu i det hak. Men nogle af de fantastiske kampe, vi har spillet, skal vi selv bare gøre det næste uge igen og næste uge, og lad os få en fantastisk slutning på sådan noget. Hør det her! Vores midtjyllandsturnering. To sejre, to uafgjorte. Vi kører opad. Så nu skal vi kraftedeme med medaljer, gutter. Er vi enige?